Jo, velkommen tilbage til endnu en video. Det her det bliver altså en meget kort video, fordi at lige om lidt, så skal vi altså til Næstved, hvor vi skal holde påskefrokost sammen med Alonas familie. Så vi har lige været over og fået taget en hurtig kviktest. Det tog 15 minutter, og så fik vi besked. Vi er begge to blandt testet negativ, så der er et grønt lys til, at vi bare kan komme afsted. I denne video skal jeg lige hurtigt lave noget unboxing. Det bliver meget hurtigt for nogle giftede ting, jeg har fået. Det vil sige, at jeg har fået nogle ting, jeg ikke nok betalt for at lave denne video. Men jeg ved, I godt kan lide at se sådan noget unboxing, så derfor laver vi bare en hurtig video, og så er der også lidt content. Vi skal også have fundet en vinder til det der Dream Room CBH-lys. Så det gør vi også i den her video, og det tænker vi bare, at vi gør med det samme. Så det jeg gør, som jeg altid gør, det er at gå ind på videoen. Og så åbner jeg op for kommentarfeltet, og så scroller vi bare op og ned, op og ned. Og det bliver Mads Aalgaard, så jeg, som skriver: "Hej Kenneth, håber dig i filmen har det godt. Jeg vil gerne deltage i giveaway." Så Mads Aalgaard, husk nu at skrive på mit svar til din besked, at du har vundet. Så finder vi lige ud af, hvordan vi får sendt den her giveaway til dig. Det var altså bare det. Men jeg tænker, at vi hurtigt skal gå videre til den hurtige første unboxing, vi har. Det er noget fra YSL, som jeg har fået. Det fik jeg faktisk for nogle uger siden. Jeg har faktisk ikke engang haft tid til at åbne den før nu. Så jeg har ikke engang kigget ind i æsken. Lad os lige se her. Jeg har også en beskrivelse et eller andet sted. Lidt øjeblik. Det har jeg så her. Og der står: "Kære Kennedy, disse dage lancerer Yves Saint Laurent Beauty den nye duft i Le Parfum. En eksklusiv og koncentreret duft med noter af grønne æbler, mynter, cider-træ, tror jeg der står, og tobak. Vi håber, du vil elske den. Loyal Deluxe _ DK og YSL Beauty. Hashtag why not." Tak for det, tak for det. Lad os lige se, hvad den indeholder. Den lille fin sort kasse, den kom faktisk også i en sort pose med det her guldskrift på. Men lad os lige åbne den. Fancy. Ser boksen altså ud. Jeg ved ikke, om jeg skal åbne den eller noget. Lad os lige åbne den. Meget fin flaske her. Yves Saint Laurent. Jeg vil prøve at dufte til den. Den er faktisk rigtig behagelig og god. Den er ikke for stærk. Den er ikke for mandlig, eller hvad man siger. Fik jeg lige mål. Sådan. Men tusind tak, Yves Saint Laurent, for at I lige tænkte på mig og sende mig den her gave. Jeg er ikke rigtig typen, der bruger så meget parfume, men nu har jeg da en flaske mere, så tusind tak. Det næste er lidt sjovere. Jeg har fået tilsendt noget fra min Uniqlo-familie, fra deres lifewear department. Og de har lavet en collaboration med Jill Plus, eller Jill Sanders. Og der er lige blevet udgivet noget nyt, så de har sendt den her lille box med en masse lækker i. Jeg har også sat til Alona, men jeg tænker, den pakke til mig er lige så interessant. Så vi bruger bare den. Så vi åbner lige op her. Selvfølgelig er der et lille kort, og her på kortet står så: "Kære Lona og Kenneth, i disse tider trænger vi vist alle til en opvandring. Håber I kan lide sagerne." Det blev launchet i forrige uge, torsdag. Det er faktisk første gang, jeg åbner kassen, og det er nu, jeg først ser den. I butikken og online på torsdag, og så er der hashtag Uniqlo plus J, hashtag lifewear. Tusind tak. Der er en sort t-shirt her. Det passer helt perfekt, så jeg nærmest ikke at pakke, når tøjene skal ned til næver. J plus lå her oppe i kraven. En hvid t-shirt, og en cementgrå, og en hoodie, og nogle sweatpants. Så det bliver sgu bare en Uniqlo weekend. Det er det her, jeg tager med. Så det pakker vi lige hurtigt ned igen. En anden ting, som jeg også er helt op at køre over, det er, at jeg har lige fået vores Airsoft Team Patches. Det har kun taget os 4 år at komme til et design, som vi alle sammen kunne lide. Det er faktisk mig, der har stået for designet. Også på alle de andre design, jeg har prøvet at få lavet, hvor drengene altid har været: "Der mangler lige sådan det der." Og sådan er det jo altid, når vi er et hold, så der er altid mange meninger. Men så satte jeg foden ned, sagde: "Nu kommer med det her, jeg får lavet det her. Hvis I ikke kan lide det eller ej, så er det bare ærgerligt, men jeg får trykt nogen." Men de kunne godt lide det, heldigvis. Er I klar? Så vores patch ser så sådan ud. Det er taget fra Mandalorian. Der er AOR2 inde i kraniet. Og så står der selvfølgelig Antifog. Og vi er selvfølgelig blevet oprettet i 2017, så det står der også. Og vi er rigtig glade for det. Så det er jo helt perfekt. Endelig har vi en patch. 2,4 år. Men sådan er det. Faktisk har jeg helt glemt noget, som jeg havde liggende, som skal være til en giveaway. Jeg har for nylig lavet noget for III, som er et headset eller høretelefon brand. De spurgte selvfølgelig: "Kender, mangler du også nogle høretelefoner, så kan du få nogle?" Og så sagde jeg: "Ja, det gør jeg da." Eller: "Det gør jeg nok ikke, men det er altid rart at have noget andet." Og så sagde jeg bare til dem: "Jamen, Alona har også brug for en. Og hvis det er, så tror jeg også, en af mine følgere bliver rigtig glad, hvis vi lavede en giveaway med et headset." Så jeg har selvfølgelig valgt deres flagskib høretelefoner, og det er nemlig TMA 2HD Wireless High Definition Wireless Audio Ultra Soft Alcantara Cushions, som er det her.
Og det ser altså sindssygt lækkert ud. Nu åbner jeg altså bare min, så den I får, eller den en af jer kan få, altså ikke blot åbnet før. Det første gang, jeg åbner min pakke her, tager lige, ja, den. Og så kommer det sådan her. I fire bags. Starter lige med at åbne den her pakke her. Der er spændende her til hovedet. Sidder der. Opladerkabel. Højtalerne. Det er altså lige til at bygge, så I skal ikke gå og panikke over, det er svært at sætte på. Så er der sådan en pind her, og så er der et hul lige der, som I nok kan se. Bare lige ind, slap. Klik den her på, så drejer man twisterne lige lidt. Så sidder den ovenpå, så har du låst den fast, så den går ud. Puderne til højtalerne. Sådan op her. Det var, de ser ikke klik eller noget, men de sidder på. Der er sådan nogle syninger på her, så vær sikker på, at I vender syningen nedad. Så det ikke er synligt. Og hvis du ikke skulle gide at køre Bluetooth, så får du selvfølgelig også et sæt ledninger med. Og hvis du er DJ, så er der også jack til det. Så lad os sætte her. Kan en af jer derude altså vinde? Det I blot skal gøre, det er at skrive en kommentar i kommentarfeltet. Giv mig en thumbs up. Subscribe til kanalen. Og slå på den klokke der. Og husk, I skal sætte den til all. Fordi jeg har hørt fra nogle af jer, at I får notifikationer om filmen, selvom I har trykket på klokken. Så det skal jeg altså lige huske at gøre. Og ved I, at I skriver en kommentar i kommentarfeltet, så deltager I automatisk i en konkurrence om sådan en headset, som koster. Et øjeblik. 2500 kroner. Så husk, smid en kommentar i kommentarfeltet, så er I med i konkurrencen. Jeg håber, I nåede lige den her meget korte video. Jeg ved godt, jeg er totalt bagud med at uploade videoer. Jeg har godt nok uploadet en masse af jer, så jeg håber også, I ikke har noget imod det. Men jeg skal nok gøre, hvad jeg kan for at uploade nogle lidt flere hverdagsvideoer. Men der er simpelthen så travlt, og lille Nova har så lige været syg med feber, opkast og diarré. Så det har været nogle rigtig hårde dage. Men hun har været blevet rask igen og været kommet op på stolen igen. Det går ind i ens hjerte, når ens barn er syg. Og det var første gang, vi har oplevet, at hun var syg. Så det var lidt ekstra hårdt for os. Og hun har stille og roligt været begyndt at spise en masse mad igen. Men nu skal vi ned til mormor og morfar. Vi skal også derned for at fejre storebror Mathias fødselsdag. Så det skal nok blive en rigtig hyggelig weekend. Og muligvis kommer jeg nok til at filme lidt derfra. Fordi jeg har nemlig også en opgave, jeg skal fotografere i en EQC Formatic. Som jeg har haft hele ugen her, men på grund af sygdom med den lille. Jeg har også fået en anden rigtig kedelig nyhed med min far. Men det tænker jeg, vi snakker om, når jeg får endelig tager mig sammen til at lave den video om mit forhold med min far. Igen, nu har jeg nævnt det før. Husk at skrive en kommentar i kommentarfeltet. Giv mig en thumbs up. Subscribe til kanalen. Og slå på den klokke der. Og husk at slå den til all. Så får jeg nemlig en notifikation, når jeg lægger nye videoer op. Og så ses vi i næste.